Og se om vi begge to vi er i fokus af det, Stine. Yes. Så tryk på den der knap. Det er tryk på den røde knap der. Den du lige trykker på. Ja, den filmer allerede. Okay, begynd. Hej, velkommen til den her video. Vi har jo lige været i London, så vi har købt noget engelsk slik, som som vi så gerne vil prøve at smage, og hvordan det så er i den her video. Ja, det er bare det videoen går ud på, det er smagslikket. Det er sådan en, der hedder fudge. Jeg brækker bare et stykke af. Ja, til dig. Det er noget karamel. Nej, det er ikke karamel. Det dufter ret godt. Det smager bare af jænkebar. Det smager af jænkebar. Det smager præcis som en jænkebar. Prøv det her. Har vi den, jeg glæder mig mest til. Det er sådan en chocolate orange. Det er sådan en, ja, mandarin eller appelsin eller sådan, så man tager så chokoladestykkerne af sådan, ja, sådan skåret ud. Nej, men lad være med at sige det, fordi vi har ikke set den før, jo. Okay, tak. Jamen, vi har jo ikke set den før, måske. Jeg sagde det, der var. Oh my god. Ej, hvor nice. Oh my god. Man hiver bare til. Terrace. Det er sådan appelsinduft. Er det mig? Den smager faktisk rigtig godt. Mere ved chokolade. Det dufter af appelsin med smager af chokolade. Ja. Nej, det er også når man spiser den. Det synes jeg i hvert fald, der er sådan noget der appelsin. I den her Randoms. Er det William Pops eller noget? Ja, det. Jeg fik sådan en sjov en gang. Det var min gummi. Det er bare normalt. Ja, det er fint nok. Det er bare normalt. Det smager. Det smager bare rigtig godt. Og det er forskellige former. Det er blandt andet en sko. Jeg fik en med skub på. Okay, hvad skal vi så smage? Den hedder Whisper. Whisper. Og så bare chocolate bar. Det ser ud til at være ret nem at knække. Jamen, det er også noget. Ja. Det er mere sådan kiks og noget derinde. Ja. Det er bare slet ikke noget at spise. Det er bare chokolade. Det er meget sådan stærk chokolade. Den er ikke så vild med. Den smager lidt underligt. Ja. Den smager sådan. Den smager meget uægte. Der har vi dem her. Freddy Popping Candy. Freddo står der. Freddo Popping Candy. Jeg tror, jeg skulle også bare chokolade der. Ja. Det er ligesom dansk. Ikke dansk. Det er ligesom dansk slik. Det smager meget godt. Det er ligesom noget knas i. Det står der. De der chocolate milk chocolate with popping candy. Det er det der bobler på tungen. Bobler, ja. Men det går også på tænderne med mig. Derfor det hedder popping candy. Ej, sjovt. Ej, min gør det på tænderne, det er faktisk lidt underligt. Ej, sjovt. Ja. Så skal vi prøve Sour Patches. Og jeg ved at det er sådan en amerikansk ting, men whatever. Det er så godt. Ja. Og det sure. Det smager godt. Det er sur. Nu er din.
Ja. De er gode. Hold da op. Der står her, at de første er de sure, og så er de ikke sure bagefter. Det smager godt. Så har vi sådan en her Dairy Milk Oreo. Du smager? Det er godt. Der er helt Oreos inde i, kan man se. Knust Oreos. Ja, så er knust Oreos. De kan ikke se noget til det. Men jeg siger det bare. Det smager godt. I like it. It's good. Rigtig god. Hvad var din yndlings? De her. Sour Patch Kids. Ja. Helt klart. Jeg vil nok sige, at min yndlings er den her appelsin-ting. Den er så sød, mand. Det er faktisk meget sjovt. Det er sjovt. Tak fordi I så med den her video. Vores Instagrams profil vil være linket ned i beskrivelsesboksen. Og jeg håber bare godt, I kunne lide den her video. Og synes, at det var spændende at se os spise slik. Det er et lidt underligt emne, men ja. Slikvideo. Slikvideo, ja. Nemlig. Just